Det er dig igen. Det havde lige været min tur. Jeg springer bare ind nu. For to spids. For fem og et Hvad er det, du gjorde lige før med øjnene? Der tog en bold af vækket, og der er et hvidt bro. Og nu slår man sig af, vi skal sætte kursen ned mod nord. Kan du kunne den Rasmus Klump sang? Hvad for en? Den, jeg lige sang den. Den kender jeg selv ikke. Efter. I dejle du i et bold, bærer du dog, og bliver ikke bære. Skæg, skæg, du har været et sov, og de andre dage, vi sejler i de og det var ikke særlig godt for det, for han røg i skulden. Det er din tur til at slå. Tænk, hvis du skulle dobbelt 6 nu. 1 fra 4. Nej, det er dobbelt 3, ikke? Det skal vi. Så se, så kunne du rykke 2 af de her. Og rykke dem helt ind. Det er sådan 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Sådan. Og så i morgen snakker vi ikke mere om det med frokosten, vel? Nej, det gør vi ikke. Der igen. Frokost, frokost, billig jokkost, brokkost. Frokost, billig brokkost, brokkost, billig...